Landbruget på Lolland har de sidste 20 år haft fokus på at producere energi. Det har gjort Lolland til landets mest ambitiøse klimaduks med en produktion af grøn strøm, der er otte gange større end forbruget. Samtidig har landbrugets energisatsning skabt økonomisk afkast og mulighed for store investeringer i specialafgrøder, nye arbejdspladser, gastronomi og renovering af herregårdenes bygningskulturarv, som ellers ikke havde været realistisk. Tilstedeværelsen af en stor grøn strømproduktion betyder i denne tid, at landbrugsproduktionen på Lolland står over for et historisk gennembrud. Indtil 1970'erne var der mange virksomheder på Lolland, der forarbejdede landbrugsprodukterne. Der var i imidlertid ikke økonomisk basis for købstadens brødfabrik, landsbyens smed, morgenmadsfabrikken Ota og frugtproduktionen på øerne i Smålandshavet. Økonomien var så presset, at frugtavlerne fik økonomisk støtte til at fjerne deres plantager – Sammen med lukningen af Nakskov Skibsværft, OTA og store DSB-arbejdspladser i Rødbyhavn, har det givet Lolland store udfordringer igennem en hel generation. Nu er udviklingen vendt. Landbruget og fødevarene har fået en ny vigtig rolle i udviklingen af nye job og opbygning af Lollands nye moderne image. Det er der gode eksempler på. Mange solskinstimer ud til lange landsbelt anvendes innovativt til Frederiksdals kirsebærvin. Den friske frugt fra Fejø skaber både job, branding og bosætning. Når mange frivillige bruger en uge ved pæreskuderne i Nyhavn hvert år, så er det ikke kun frugten i verdensklasse, der sælges, men også den gode historie om Lolland og de eksotiske øer i Smålandshavet. Morgenmadsproduktionen er der i fuld gang på Naksgaard Havn. Der er en stor økologisk produktion, og den grønne verden på Søllested Gård er blevet en stor leverandør af god markedsføring af den nye moderne livsstil på Lolland. Det er kun begyndelsen. Den nære fremtid byder på et gennembrud i stor skala. Folketingets beslutning om gasledningen til Lolland Falster åbner mange muligheder. Som en direkte konsekvens investeres der yderligere 1 milliard i biogasanlæg. Samtidig er der netop solgt 100.000 kvadratmeter industrijord i Nakskov, hvor der investeres 3 milliarder i hvede Ved hjælp af grøn el og grøn gas skal dette anlæg omdanne 300.000 tons lokalt produceret hvede til højværdiprodukter, som vil generere flere nye virksomheder. Hvederaffinaderiet ved isoleret set betyde 130 nye direkte arbejdspladser, hvor de 45 er højt uddannet. Investeringen i hvederaffinaderiet er tre gange større end den samlede omdannelse af værftsområdet i Nakskov, herunder etableringen af vingeproduktionen. Det viser, hvilket perspektiv der er i at kombinere landets bedste landbrugsjord med energiproduktion. Mere end nogensinde er der brug for, at landbruget fortsat producerer strøm. I den proces skal der ses på den nye generation af solcelleanlæg og den folkelige opbakning. Hidtil har en af de sejlede myter været, at strømproduktionen ikke kom Lolland til gode. Nu ved vi, at Lolland står med nye typer regulære, langtidsholdbare arbejdspladser, der lokaliserer sig der, hvor energien produceres. Derfor skal den nye generation af solcelleanlæg på Lolland kunne meget mere end at producere energi. De nye solcelleanlæg bliver arkitektur, der vil berige Lolland med nye smukke landskabstræk. Sideløbende undersøges nærmere, hvordan solcelleanlæg kan kombineres med fødevareproduktion under og imellem solcellerne. Derved kan der i alle led udvikles nye job og økonomisk incitament for landbruget i at arbejde med energiproduktion.